folkens. Sådan, så er jeg tilbage igen. Og Det var fordi, jeg skulle lige lukke døren. okay. Jeg ved ikke, om Victor han er død eller noget. Jo, jeg er død, fordi jeg lige skulle. Okay. Så jeg går ind, og så spiller vi på noget. Okay. Skal det være den samme? Ja. Yeah. Jeg skal 12, jeg skal 13, jeg skal 14. Den er der en inde på, hvad fanden tager vi? Vi tager den. Så er vi klar. Hvad så, homies? Hvad så, homies? Så begynder vi. Ja, så chiller vi. Så chiller vi sgu. Chiller vi. Hvad så, homies? Så chiller vi. Ja. Ja, mand. Okay. Okay. Iskold. Iskold, mand. Hvad? Så hvad med efteræb mig? Det skal du Jeg har finde. en, der hedder Victor med. I kan bare køre ham. Det er ham, der står der i tilbage. Han hedder Dix, tror jeg. Det tror jeg, han hedder. Ja, jeg hedder Kardinome. Ja. Kardinome Kai. Jeg skal nok lægge en. Så kom nu, Victor. Lægge en. Du skal sgu da skyde mig, din bøsse. Så vi dør, ikke? Ja, jeg slår mig. Ind på midten, så vi dør. Fuck, de er efter mig. De er fucking efter mig. Aha. Jeg løber bare vej. Det var bare lærligt. Just. Nu kommer jeg og dræber dem med en computer. Fuck, din computer, den er varm. Du skal ikke skyde mig. Ad din abe, du har taget kisten. Ja, jeg har lavet gode ting med dem. Hvad var der i? Der er en anden pige. Nå. Sig dig et svært sted. Hej din æg. Har du overhovedet noget svært? Nej. Ja, jeg fik et blod. Fucking god. Fucking god. Døde du? Ja, Teleport til mig. okay. Det er så hurtigt, jeg kan. Det er ikke så hurtigt. Hvorfor kan jeg gå åbne den kiste derinde? Fordi vi er gode. Hold kæft. Lille abe. Hvorfor gider den ikke åbnes? Fordi der er sgu da noget under. Hvad? Stum eller hvad? Nå ja. Det er ikke så hurtigt. Og vi ligger inde til landingen. Hvis I kan høre et tastatur, så er det mit Razer Black Widow. Satan. Og vi flyver ved den. Ja, og ved Hvorfor teleport? Jeg har nada af ting. Jeg ved, hvad jeg vil. Fisk. Styr. Ja, det er. Lande igen. Filmer du stadigvæk? Det er igen. Lidt. Jeg filmer stadigvæk. Nå, vi styrer derinde. Jeg er et sted. Ja, det er sgu da fordi, du kan teleporte, ikke? Fuck it. Hold kæft.
Det gør sgu da, hvad jeg kan, man. Hold din kæft. Jeg sagde bare, det var sjovt. Okay, nu er det sjovt. Jo, jeg er sjov. Det ved jeg godt. Jeg er heldig. Hej. Mig der er sjov. Nej. Det er rundt til død. Vi ses, folkens. Moi.